Hej og velkommen tilbage til kanalen. Som du nok kan høre, så snakker jeg dansk i dag. Så det betyder, at der er lige en, der har prikket lidt til mig og spurgt, om jeg ikke vil lave et makeup look med en bestemt palette. Og det er den her Sleek makeup palette, som jeg har fået i en goodiebox, så tænkte jeg, jo, hvorfor ikke? Jeg elsker at lægge makeup, så ja, det er det her look, jeg er kommet op med. Og hvis du godt kunne tænke dig at se, hvordan du lige præcis kan få det her, så må du meget gerne kigge med videre. Det er det første gang med, det er øjet her, og nok kan ses allerede ordnet min bryn. Men det er simpelthen fordi, det tager så lang tid, så kunne du godt tænke dig at se, hvordan min brynrutine er, og hvordan jeg egentlig gør det. Så må du meget gerne lige smide en kommentar ned i boksen, så skal jeg da nok lige få det fikset. Men i dag, der vil jeg lave et makeup look, og det skal være med den her Sleek Makeup Eye Divine Anatto palette i 601. Og paletten, den ser sådan her ud. Den er super fin. Den har en række hernede med lyse farver, og så den heroppe med lidt mørkere farver. Og jeg vil simpelthen starte med at prime mit øjenlåg. Den er rigtig her. Det her, det er Essence Eye Love Color Intensified Eyeshadow Base. Den er super fin. Den har en lidt pink undertone, men det er ikke noget, der sådan gør mig noget. Så den blender jeg faktisk bare ud med mine fingre. Så hopper jeg ned i paletten, og jeg tager den helt hvide her lige til at sætte hele øjenlåget med. Og lige få sat den primer ned, så det ikke creaser. Og så går jeg ind med den her sådan lidt varme, lys karamelfarve her. Og den placerer jeg simpelthen bare lige i min crease. Som I nok kan se, så har jeg fået en lille smule varme, men det vil faktisk ikke have så meget af. Så jeg går ind med den her lidt mere grålige brun her, og simpelthen ligger ovenpå. For lige at gøre det lidt mere koldere. Jeg synes, de her to farver her, de giver rigtig, rigtig godt farvematch. Virkelig, virkelig flotte farver sammen. Så er creasen ordnet, og så går jeg simpelthen ind med den her meget, meget mørke lille farve hernede. Og placerer den i yderkanten og i inderkanten. Men ikke herinde i midten, for der skal have en anden farve. Går ligesom ind og så forbinder dem her ovenover, så den ligesom har en slags bro, kalder jeg det lidt sådan, for at gøre det hele lidt mere samlet. Går jeg lige med den første børste, jeg brugte, og så bare lige blender det hele sammen, så der ikke er nogen hårde linjer. Så går jeg ind med den aller sidste farve, og det er den der helt vildt flotte champagnefarve heroppe. Jeg tager simpelthen mine fingre, og så dupper jeg der faktisk på lige der, hvor jeg ikke har noget farve. Bare lige sådan koncentreret lige her. Den ligger lige i midten på øjet. Sker ikke noget, hvis det kommer lidt ud til siderne, fordi det fikser vi bagefter og lige får blendet det hele sammen, så der er en glidende overgang, så det ikke er så hårdt at se på. Kommer lige den samme børste, og så blender vi sådan set bare sammen. Det var så øjet, og ja. Jeg påfører lige noget mascara og nogle vipper, og så er jeg tilbage lige om lidt. Og så kom der vipper på med mascara, og for lige at få det hele fuldendt, så putter jeg lige noget her i inderkornet, og så lige hernede ved vippekanten hernede. Og i inderkornet går jeg simpelthen ind med den lys herovre igen, som jeg også har brugt i midten af mit øjenlåg. Popper det bare lige her. Og så trækker jeg en lille bitte smule her indad. Ikke hele vejen ind, kun lige en tredjedel af øjet, for lige at give lidt til øjet, uden at det er for voldsomt. Og så går jeg ind med den mørke lilla igen her. Og tager den fra den anden side, og så hele vejen hen til den lyse farve. Det gør, at selve øjenskyggen også bliver lidt bedre forbundet, fordi vi har en samme farve heroppe, og så vi ligesom gå ind og give noget sammenhæng.
Så det er sådan her, det kommer til at se ud, og så zoomer jeg lige ud, og så kan vi få ordnet resten af ansigtet. Så kommer vi til ansigtet, så du kan se det hele. Og som du kan se, så har jeg lidt rødme i huden, men til det er også, fordi det er rigtig varmt derinde lige nu. Jeg har solen, der står lige på. Så hvis lyset ændrer sig lidt en gang imellem, så er det simpelthen, fordi jeg har naturligt aflys lige her bagved. Det foretrækker jeg i hvert fald lægge makeup i. Men det første, jeg starter med, det er simpelthen at prime mit ansigt. Og jeg primer faktisk kun den her del her, også over næsen og her i mellem brynene. Simpelthen fordi, at jeg har nogle store porer, selvom jeg har tør hud. Og primeren, jeg bruger, det er den her fra Maybelline af, der hedder Baby Skin Instant Pore Eraser. Det er ikke min yndlings, men det er heller ikke den værste. Så jeg klemmer simpelthen bare lige lidt ud på fingeren. Og så plejer jeg faktisk at gøre det, jeg bare lige gør sådan her. Og dupper det på. Og presser simpelthen det ind i huden. Jeg går ikke ind og sådan og swiper det, eller glider det på. Jeg presser simpelthen for at få det presset godt ned i porerne, sådan så det ligesom kan virkelig kan arbejde og dække dem. Den næste ting, jeg går ind med, det er min Wet n Wild Cover All Concealer Palette. Og jeg går ind med den grønne her, simpelthen fordi, at jeg vil gerne lige ind og color correct lidt. Jeg har nogle urenheder her, som rigtig, rigtig gerne vil frem, og nogle ar fra urenheder. Jeg går simpelthen ind og neutraliserer den her rødme, der er i huden, sådan så det ikke skinner så meget igennem, når jeg har foundation på. Plejer nogle gange faktisk også lige at poppe det på mine kinder, fordi de er så røde, som de er. Går det simpelthen lige ind og hjælper lidt på det. Og det næste farve med, det er den her lidt lyserøde peach farve hernede. Og den popper jeg simpelthen bare lige ned under øjnene her på mine mørke linjer. Og til foundation, der går jeg faktisk ind med to, fordi jeg har lige købt en ny Revlon Colorstay Makeup Foundation til normal og tør hud. Men den er simpelthen for lys. Så jeg blander den med den her Fit Me Foundation fra Maybelline, der hedder Luminous and Smooth Normal to Dry Skin. Så de her to, de passer perfekt sammen, fordi det er begge to til tør hud. Og den her farve, det er i 110 Ivy, og den her, det er i 105. Du kan også se, den har lige lidt for mørk, den har lige lidt for lys, og lidt for lyserød faktisk også. Så de her to sammen er faktisk et perfekt til match. Jeg har simpelthen bare taget to punktelur lidt, fordi det er så meget flydende, men går simpelthen bare ind med mine fingre, og så lige blander dem sammen. Prøv lige at tjekke af, jeg tror faktisk, det passer sådan rimelig godt. Det gør det også. Så jeg har bare sådan en kæmpe læge her, men tager vi bare lige også. Påføre det med fingrene her. Og så har jeg bare brugt to pumper hver. Det er mere end rigeligt. Så lige hernede også. Gå ved, at jeg skulle have et hårbånd på. Tager jeg lige her, mens jeg kan nå at redde det. Whoop. Og så går jeg simpelthen ind med min Real Techniques Complexion Sponge. Så begynder jeg bare at blende det ud. Når jeg påfører min foundation med en svamp i stedet for en børste, så føler jeg faktisk, at min foundation ikke bliver så tør. Jeg synes nogle gange, når jeg påfører det med børste, så kan det faktisk godt være lidt mere tørt i løbet af dagen. Hvor den her, når den nu er naturlig våd, så går den ind og tilføjer noget fugt til foundation samtidig med, når man blender den ud. Så det er helt klart anbefalet, har du tør hud. Så brug en svamp i stedet for en børste, hvis det er det, du gør. Det giver noget helt andet. Concealer. Der går jeg ind med min Urban Decay Naked Skin Concealer, og det her er i farven Fair Neutral. Den er faktisk lige en tand for lys til mig, men det gør egentlig ikke så meget, fordi jeg kan sagtens få den til at fungere. Så laver vi bare lige sådan nogle små prikker her under øjnene. Og nogle gange, hvis I er lige slemme nok, ligesom den her ud er, så tager jeg lige og dupper lidt på den også. Bare lige for at dække den lidt. Det er ikke det mest charmerende, men det sker desværre. At vi får sådan nogle gange imellem, og så blender jeg simpelthen den bare ud. Så bruger jeg den spidse
Og til at sætte min concealer, så bruger jeg min Fit Me puder fra Maybelline i nummer 115. Så tager jeg bare lige sådan en spids børs her, og så går jeg bare lige ind og sætter det her under øjnene. Føler den her, den passer perfekt ind under. Og til at sætte hele ansigtet med, så går jeg med den her store børste her fra 9-7. Det er sådan en dobbeltsidig børste, hvor du har en puderside, og så har du en blås side. Så går jeg simpelthen bare lige ind og kører den, og så dupper jeg det bare på. Bare lige på at sætte det hele. Og så går vi videre til bronzer, highlighter og blush. Og til at bronze mit ansigt med, der går jeg med den her Elizabeth Arden Beautiful Color Bronze Duo in Bronze Beauty. Og den her er altså virkelig, virkelig flot. Den kommer med to farver, en meget lys en og så en lidt mørkere. Jeg har altid gået ind med den lyse, fordi det er så lys som jeg er, så vil jeg helst ikke gerne have, at det ser alt for mudret ud på mit ansigt. Så vi går ind med den lyse her, og så har jeg bare sådan en lille børste her. Jeg tror det, jo det er fra Maybelline af. Så går jeg simpelthen bare lige ind og tager produktet her og buffer det af, og så går jeg bare ind og varmer min hud op. Går lige herop også. Det var lige igen. Går vi lige hernede også. Så kommer jeg bronzeren på, og som man kan se, så er det meget, meget naturligt at se på. Det er ikke sådan noget, der sådan skriger helt vildt. Okay, vi går lige den her, fordi at den er meget varm i farven. Og nu har jeg gået sommeren med, kan jeg faktisk bedre lige at bronze mit ansigt op, frem for at skal bruge contour, for jeg synes, det bliver meget hårdt at se på nogle gange. Og jeg synes bare, sommer og forår, det er sådan lidt mere sådan blødt og varmt og dejligt og lækkert. Så det her, det er helt klart noget, jeg foretrækker at gøre. Og til blush, der går jeg med min MAC blush i farven Peaches. Jeg elsker den her farve her. Det er en meget, meget flot farve, også nu her til forår og til sommer. Meget sådan koralfarve, og jeg popper bare en lille bitte smule på. Simpelthen fordi, at der har noget rødme i huden, og det er sådan begyndt at poppe lidt frem igen, kan jeg se under min foundation. Og så fordi det også er så varmt herinde, så får jeg ikke at få for meget på, fordi jeg netop er rød i huden, så begynder den bare lige op. Se, det her er jo egentlig meget fint. Det har jo blevet for meget, så det kan jeg faktisk godt rydde op nu. Der er ingen grund til panik, det kan man godt tænke. Så tager simpelthen bare den her børste, jeg har brugt til puder, og så går det bare lige ind og kører henover. Jeg har bare hård over det hele. Sådan der. Som du kan se, så dæmpede det farven en del. Altså det er ikke som nu er det alt for hårdt at se på. Ønsker du at lige gøre det lidt mere skarpt herude, så kan du vælge at gå ind med en puder og lige gå ind og lave en linje. Og det vælger jeg simpelthen at gøre lige for at vise, hvad det er, jeg mener. Så jeg tager simpelthen bare lige en løs puder her ned på en palette. Og så har jeg den her børste her, det er fra en palette af på et tidspunkt. Og det er sådan en, der er sådan lidt mere lige. Ligesom vi kender dem fra Nars af, hvor det er sådan en lige kontur. Så går jeg simpelthen bare ind og tager pudret op. Og så gør jeg lige sådan her, ligesom at bake herunder. Man gør det meget lidt. Jeg ved ikke, at det bliver for hårdt, men en lille smule må vi gerne lige rydde op. Så swiper jeg det rent faktisk bare væk med samme børste. Normalt så vil man lade det sidde lidt, og så lade det sidde og arbejde og fjerne det, og så man så fjerner bagefter, så bliver det meget hårdt. Men det her det gør lige, at det stadig forbliver naturligt. Så mangler vi kun highlighter og læber tilbage. Og som highlighter går jeg ind med Mary Lou fra The Bomb, og jeg elsker den her, den er meget champagnefarvet. Og det gør jeg ikke så meget, fordi på øjenlågen der har jeg også en farve, der minder meget om det. Så jeg tager sådan en stor fanbørste her, og så kører den simpelthen bare lige på her. Og lige hen over brynen der. Lige for at give lidt glow til ansigtet. Det skal virkelig ikke meget til, så det er bare lige dup. Tap af, og så kan du bare påføre. Den er meget intens, så man skal lige passe på med, at man ikke bliver alt for ivrig med den og for modig, og så har man bare ud over det hele.
Den er virkelig intens. Og jeg tager faktisk samme highlighter her, og så popper jeg den lige som min brun highlight. Godt ligner min highlight på min kindben er det samme som det, jeg har under min bryn, for det får det til at hænge lidt mere sammen. Sådan der, så giver det bare en lille bitte smule. Og så mangler jeg faktisk kun læberne tilbage, og der har jeg den her NYX Soft Matte Lip Cream i farven Abu Dhabi. Jeg elsker den her, den er meget brun i det, så det er helt klart en af mine favoritfarver. Så blev jeg faktisk færdig med makeupen, og jeg er faktisk rigtig tilfreds med selve måden, det kom ud på. Jeg er enorm fan af det her lidt mørke, især til når man skal på date med kæresten, eller man skal i byen, eller man skal ud med veninderne i biografen eller andet, så er det helt klart en af de her looks, jeg plejer at lægge, når det er, at jeg gør det. Så hvis du kunne lide den her video, så må du meget gerne give den et like, og du må også rigtig gerne abonnere på kanalen, og så er det ikke andet at sige, at vi ses i min næste video. Hej!